Hey guys, I'm back. Playing some motherfucking Nightmare House. This shit's about to go down like Burger Town. If any of you got that reference. Fuck, jeg hader det her spil. Kitty. Eller jeg bare Kitty hele dagen. Til Balle kommer tilbage. Fuck, det her spil er sørgeligt. Det er ikke fordi der kommer til at stå noget dernede jo, når jeg går dernede. Nej da, det er da ikke det der sker. Det må jeg da ikke tro. Det er da ikke det der kommer til at ske, at så snart jeg går dernede, Balle, så står der noget. Det er da ikke det der sker, det kan vi da ikke regne ud. Men vi får da ikke et chok jo, fordi vi ved jo godt det sker. Så skal vi ikke bare gøre det? Har du ikke lyst til? Prøv at se, der er dejligt mørkt. Der er da ikke en lille pige om lidt. Kan det? Sød lyd alligevel. Det her spil er sjovt. Ja, jeg har lyst til at gå ind på toilettet jo. Det er jo ikke der alle dør i gyser. For satan. Fuck, jeg er så pussy der. Det er sindssygt. Det var bare en kælling der. Nu har jeg ikke mere lommelygte. Satan, jeg er en pussy. Det er fuldstændig overlevet. Jeg kan se tæt på musikken. Jeg har ikke lyst til at gå nogen steder. Gik lyset ud. Okay. Ja. Lad os gå derind. Lad os gå derind. Hvor dum er. Lad os gå derind. Kom så, vil du ikke med derind? Jeg kan ikke. De tog det. Jeg tog fucking mit bravery, og så gik jeg herned. Jeg er klar, hvor hårdt det var. Hvis jeg åbner den der, spiller du så? Et til toiletter, hvis jeg åbner den. Spiller du så bagefter? Lover du det? Ja. Okay. Så åbner jeg den der nu, er du klar? It's not like I give a fuck anyways. Hvorfor er der blod og sko? Garanteret. Godt kastet. Det er lige du til at spille det. Blinkende lys er sjovt. Det er lige så du, Baller. Nej. Du lovede det. Det er bare pausemusik. Nå. Fordi jeg gider ikke gå her, gør jeg. Nå. Er du glad, lille pige? Nå, for der gider jeg gå ind. Skal du? Lille pige. Kan du skide 5 kæder? Hallo? Hallo, lille pige. Det er der ikke derinde. Nå, nej. Oh my god, jeg tør ikke gå derind. For helvede, Stefan. Fordi... Hvis du er shit. Hvis du er nigger. Kan det have? Luk døren! Læg med lys. For helvede! Det
gider Det ikke. er ikke. Jamen, du har økse nu. Nå, Stefan, vil du gerne gå hen og tage øksen? Jeg tager sgu ikke. Hvad så? Du skal bare være dum ud og tænke over, fordi vi ved bare, hvornår der sker noget. Det skal vi bare lade være med. Stefan, giver luk røven. Stefan vil ikke godt spille. Gør det, du. Gør det, så spiller jeg bagefter. Der kommer sådan en frugtzombie ud af det der mælk der. Det vil ikke være uhyggeligt. Nå? Jeg er ikke uhyggelig. Hallo? Gør det, så spiller jeg bagefter. Gør du det? Ja. Jeg skal skifte det rimelig hurtigt, fordi vi kan ikke holde sådan her. Nå. Værsgo, Stefan. Skete der ikke noget? Hvorfor lukkede døren? Jeg pludselig har valgt, at jeg kommer til at snakke nu. Kom så, mand. Nå ja, for jeg går ud igen. Ja, du ser da sød nok ud. Nå ja. Fuck, hvor sødt. Kom nu, gå ud, Stefan. What the fuck? Det skal være med, at han bliver levende igen. Nå ja! Var det det, du ville have? Pause. Var det det, du ville have, Bolle? Hvad sagde jeg, mand? Det var det første chok, der var i det her spil. Og det døde vi af. Tak for den her gang. We will return with more nightmares when we have grown some balls. Because right now we just beat pussies. Ha' en god weekend.